Jax, du skal have en Mario Watsons, så du har du en tjener. Kan bare ligesom Mark, jeg tager bare en, en københavner med hjem. Nu kommer Hamza ind. Nej, der er jo ikke. Herind. Ja, lige ærdede mig. Nej, lur. Okay. Vi skal have Kobe med, Kobe. Vi skal lige blive enige om, okay, vi siger ikke til Hamza, vi er live. Vi skal bare have Kobe, der sidder og sammen med fucking Nani, man. Vi skal lige... Vi bliver lige enige om... Jackson. Vi skal lige blive enige om... Hvorfor siger jeg? Hvorfor siger jeg herhen? Fordi jeg havde spurgt, hvem der var inde, og så kom jeg til at tage billeder af dig, og så spurgte jeg, hvem er det? Hallo, hallo, okay, så vi skal lige blive enige om, okay, han skal ikke vide, vi streamer. Nej, selvfølgelig ikke. Det er på lav profil. Hvis du får en donation. Lav mig lige en ricegum, kan jeg godt mærke. Jeg venter på, at der er grøn til at tilføre ham. Jeg er så glad. Jeg håber, han vil dele sin nude folder med mig. Drop, drop! Bare siger du gerne, at låne om penge. 5 kroner for mobile pay. Han sagde en hand. Og nu har han acceptet, sådan der. Okay, okay, stille. Så gør vi sådan der. Boom. Så. Julie, vi skal få lige hamster maden. Du skal ikke sige noget. Det er sødt. Kan du tænde? Okay. Måske skal I lige sætte det der billede lidt længere op i chatten. Hold nu kæft! Man kan ikke se noget i chatten. Han er ikke inde endnu. Han kommer ikke ind. Kom nu, Hamza! Han har ikke tæft mig. Please nu, kom nu, Hamza. Daddy! Nej, jeg er ved at ringe til ham. Daddy! Kom nu, min sorte ven! Er han på, eller var det, eller gik I bare ud? Han skal ikke integreres, han skal hjælpe! Hey! Nej, kom nu! Han skal bare tage... op igen! Ligger han på, eller er det jer, der gør det? Han tager den ikke, der står opkaldet mislykkes. Jeg synes, jeg ringer til ham lidt, så bare... Please! Kom nu! Ej, det er mærkeligt, det der. Han kan jo ikke se, hvem der er der i samtalen. Nej, det... Han kan kun se, hvem der er i gruppen, men... Så bliver han skræmt. Og så tænker han, fuck, er det hende Julie der? Hun har kommenteret alle mine billeder på Instagram. Opkaldelsen mislykkes. Vi prøver en gang til. Kom nu, Hamza. Han ligger bare mega sur, når han tager den. Hvorfor har I ringet så mange gange? Altså, prøv at skrive til ham, Rasmus. Jeg skriver til ham. Prøv at skrive, han skal komme ind. Altså, han er skrevet, så må han komme ind, og så... Vi sidder og hygger os. Gælder BB. Og nu er det... Damer! Har jeg gjort? Damer... Fuck. Hej, ham, så skal vi ikke lave en slik video sammen. Oh my god. Hvem er Adam? Adam. Adam. Det navn er Adam, og Adam! Ja, mit barn. Hej, Hamza. Hallo. Hallo, Hamza. Hallo. Er det tænkt, du? Kan I save mig? Nej. Nej. Kan I save mig? Nej. Ikke endnu. Kan I ikke save mig? Ingen af os. Nej, jeg vil lige sagt nej til. Det ser ved sort ud. Okay, jeg forstår det. Kan I godt se mig? Nej. Nej, nej. Kan I save mig? Nej. Ej, hvad sker der? Jeg kan ikke få luft. Kan I høre mig? Vi kan godt høre dig, men vi kan ikke overhovedet ikke se dig. Okay, hvordan kan man så se mig? Tryk på kameraet. Prøv at klikke på det. Ja, sådan der. Jeg kan se dig! Hej, Hamza. Hej. Velkommen til. Det er fordi, jeg har tæppe på. Jeg er lige faldet søvn i en time, fordi Adam og jeg er blevet uvenner. Nå. Må jeg ikke spørge ham så hvorfor? Jeg har bare givet mig ind på lampen, hvis det var mig. Vi blev uvenner, Adam og jeg. Og så faldt jeg i søvn. Og ja. Hvem er ham? Nu spørger jeg nysgerrig. Hvem er Adam? Adam er... Ja, det er en flirt, jeg har lige nu. Nå. Var ikke kærester? I lavede en kærestetag. Jamen, det... Nu begynder jeg at lukke fake news her. Nej. Det er fordi, du har ikke fulgt med, og så bliver jeg kæreste. Åh, har du ikke fulgt med, Jacob? Det er sgu da kæreste-tag, mand. Ja, men så slog vi op, og så bliver jeg kæreste med hans fætter. Nå! Jeg... Boy!
Det kan man nok. Og så blev det Kobe, ja. Nej, fuck, hun er så klam. Far, hendes far, hvad hedder nu, han begyndte at prøve at adde mig på Snapchat. Seriøst? Syge hoved, og så prøver han så at adde mig på Instagram, og så blokerer ham, og så går han på Snapchat, og så går han og prøver han at adde mig, og der, jeg fatter det ikke, og så går jeg... Kan du ikke prøve at altså, altså, jeg vil også gerne sige, at jeg var venner med ham på Facebook i 9 minutter eller sådan noget, så slettede ham igen. Jamen, han er så... Så var jeg ved at blive forfulgt, så gad jeg ikke længere. Den nye video, de har lavet, hvor de sviner tykke mennesker til. Hvem? Hende og hendes far. Altså, hvad jeg ikke kan lide med veganer, det her, de laver sådan... Jeg sagde et andet med, at sådan, altså, det der med at ryge ud på terrassen, det er samme som at sige, at en tyk menneske på en restaurant eller sådan. Ja, og så sidder han der og vejer 20 kilo, eller hvad... Han har synes bare det største brød, og bare sidder og ribber skyer, mand. Ja. Han er bare... Ej, Daniel, er det din kæreste? Hej, bemærket. Hvad sker for Daniel? Hvordan går det med din usynlige kæreste? Hvem er det, der snakker? Det er Daniels lillebror. Det er en 13-årig. Jeg faldt. Det kunne han ikke være. Hvor det der krig, hvad siger du? Har jeg set Papakobias tænder? Nej, er de flotte? Nej. Hvorfor skulle vi kigge på personens tænder? Ej, prøv at kigge på, jeg går meget op i tænder. Tror du ikke, at man godt kunne finde på at få en suit af de tænder? Nej, det tror jeg sgu ikke. Fy for, uha. Heller ikke. Så langt rækker din fantasi heller ikke, eller hvad? Fy far, han den. Fy for helvede, mand. Høj, for helvede. Prøv at gå ind og kigge på hans tænder, mand. Det ligner alt for nemme, at det ligner, det er ikke normalt, det der. Det er heller ikke nogen, jeg vil have en suit af, tænker du? Ej. Prøv at høre her, ikke også? Ja. Prøv at høre her, ikke også? Jamen, har du set de tænder? Nej. Er de flotte? Prøv at gå ind og kigge på hans tænder. De ligner sådan, du ved... Ej, jeg har altså ikke så meget lyst til det der, synes jeg. Ja, det... Jeg mister også helt lysten til det. Så forstår du mig. Jamen, jeg kigger ikke på tænder, synes jeg. Jeg har faktisk den sygeste fetish for tænder, men det er fordi, når jeg kigger på dem, så bliver jeg bare så glad. Så ja. Jeg skal høre, bliver jeg glad af at se hans tænder? Det står også i min blå bog, at jeg gik meget op i tænder. Det er ikke engang løgn. Og det er ikke engang... Jeg stod i min blå... altså, dengang jeg gik i mindre klasse, gik jeg op i tænder og papirer. Jeg skal lige prøve at høre... Hvad? Jeg forstår det ikke. Din blå bog, hvad er det? Er det sådan en polititilholdelse? Nej, blå bog. Nej. Der stod der... Det farver ikke. Der stod der, at jeg gik op i mine tænder og dildopapir. Og det er ikke engang løgn. Gør du også det? Eller dildo? Dildopapir, har du ikke hørt om det? Nej, jeg troede, du sagde dildopapir. Jeg tænker bare på dildo. Nej, tak. Jeg tror, jeg springer over. Ja, tak, nej, tak. Det er det galt med dildo? Jamen, det er... Jeg skal bare holde mig fra sådan en, altså. Min mors vibrator, den sagde hun, Anders, den skal du være med at tage op i din lillebrors ansigt. Din mors vibrator? What? Nej. Det er kun dig, der er sådan en vej familie, jeg bare lader lægge frem. Ej, hold din kæft, det gør jeg kun en gang med. Jeg fik, dengang jeg blev 18 år gammel, der fik jeg min veninde, som var brugt. Altså, hun havde brugt den, og så fik jeg den. Okay. Brugte du den? Og spiste du den? Hvad? Hvad er det her? Det er rigtigt, hun havde brugt den, og så gav hun mig den i 18 års gave. Det var da sødt. Hvad? Brugte du den, ham så? Hvad sagde du? Brugte du den? Ja, selvfølgelig. Der bliver fandme også stille, du er for mine veninder. Og jeg vil ikke høre mig. Nej, det gør jeg også. Men det er fordi, at hun synes ikke, det var særlig behageligt. Det synes jeg faktisk heller ikke, den var. Men det nederen var, at så fortæller hun mig bag, at hun har brugt den. Jeg har ikke snakket med hende siden. Hvad skal der gøre? Jeg har lige været en blokeringsliste, der står... Så han bare kværner tafelchips, mand. Det er fucking sjovt. Jeg har virkelig, virkelig været nede over det. Men det er jo så fint nok, hvis det er, at han, hvis han ligesom bare ikke slapper folk med. Hun ikke slapper folk med. Undskyld, hvad? Hallo, nu skifter jeg lidt sidespor. Hamza, vi siger, det er juleaften i morgen. Hvad ønsker du dig? Jeg ønsker mig... Adam. Det er en slip! Anders B. Ryger du ham siden?
Hej! Det havde jeg ikke troet om dig. Hvad for noget? Du ryger. Prøv at høre, jeg har da taget stoffer på min fucking majstorte. Jeg er så fucking... Ej, det var det dummeste, jeg gjorde lang tid, men heldigvis var der mange, der så det. Nu er det heller ikke ulovligt at tage stoffer. Nej, nej. Så længe man altså ikke bliver opdaget i det. Nej, det har ikke noget med det. Det er ikke ulovligt at tage den. Det er ulovligt at besidde den. Og ulovligt at sælge det. Ja, det er nogle fuckbidler, I sender derinde. Hvad for noget? Det var Daniel, der hygger sig. Det bare lever. Og Rasmus. Altså, Rasmus, han er meme-kongen. Ej, Rasmus, han er bare så dejlig at se på. Er Jakob ikke også det? Hvad for noget? Er han ikke også dejlig at se på, Jakob? Altså, Jakob, han er ikke min... Jakob, han er ikke min type. Hva? Heldigvis. Hvorfor er han ikke det? Hva? Hvorfor er han ikke det? Altså, hvis jeg ikke low-key crushed på Laura, ikke? Og så var Jakob så meget min type. Hvem er Laura? Det er mig. Nå, hej. Hvem er du? Laura. Jamen, jeg er Laura. Er du også YouTuber? Nej, det er jeg ikke. Skal vi lave et collab? I spiser slik sammen. Vegansk. Altså, jeg har ikke noget mod veganer, hvis de ikke laver propaganda og beder alle andre om at blive det. Ej, jeg elsker også pølse. Ej, jeg kan ikke lide veganer. Hvorfor kan du ikke det? Jeg kan simpelthen ikke lide dem. Jeg kan ikke med dem. De er så søde. Det er næsten ligesom stjernetegn. De harmonerer bare ikke sammen kød. Jeg gider heller ikke folk, der ikke tager mit kød i munden. Altså, jeg kan ikke lide veganer. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan bare ikke lide dem. Jeg kan virkelig ikke. Jeg bryder mig ikke om dem. De lugter af kål. Æder. De er bare lederen. De sure. Og så laver de videoer med deres forældre. Ja, snakker de som om, at de er klogere end folk. Og de spiser ikke kød. Jeg elsker kød. Hvad er det bedste kød, man så kan få? Jeg forstår ikke, hvorfor de sutter pik. Altså, det forstår jeg ikke. Det er jo også kød at få pik i munden. Altså, jeg fatter det ikke. Ja, hvem siger man... Ja. Jeg ved ikke. Tror du også, at tror du ikke, at de holder sig væk fra det på en eller anden måde? Det tror jeg ikke på. Nej. Det er sgu da svært at holde sig fra sådan noget. Det er sgu da... Det synes jeg. Det er så forskelligt. Jeg har aldrig nogensinde drømt om at have et eller andet sådan behovet jeg over at tusse ind i munden. Nej, det er ikke rigtig mig. Men først og fremmest, du behøver ikke være sammen der prøver for det andet, så du heller ikke bøsse jo. Altså du er ikke gay jo, altså. Det er jo ikke det samme jo. Hvordan finder man ud af ham så at man er homoseksuel? Jeg fandt ud af, da jeg var 2 år gammel. 2 år? Hvordan fandt du ud af det? Ja, der sagde jeg, at jeg gerne ville have en mand, når jeg blev ældre. Altså, når jeg blev stor. Så jeg har altid vidst, at jeg var til mænd. Altså, jeg havde sex, da jeg var 11 år gammel. Med en mand, og... Men... Svæv! Hvad? Deep shit, kan jeg godt sige. Jeg har altid vidst, at jeg var til mænd. Jeg har aldrig været sammen med en kvinde, fordi jeg kan ikke tænde på en kvinde. Altså, jeg har gået i bad med mine veninder og sådan noget, og jeg har ikke noget mod vagina. Men jeg er bare ikke til kvinder. Manipulation. Hvad? Det er jeg, altså jeg har ikke noget, jeg er til kvinder, det er jeg virkelig ikke, jeg er virkelig ikke til kvinder. Men jeg kom til at tænke, nu fortæller du jo, at du var sammen med en mand, da du var 6 år. Nej, 11. Nå, 11, okay. 11? Okay, jeg var lige ved at falde for, jeg var lige ved. Du var en god dealermand der jo. Jeg var også sammen med en mand, der var 11, men du er min far. Det var i svømmehallen. Øv for mig. Nej, vi knaldede ud på legepladsen under en rutsjebane første gang. Jeg kan godt huske, at sydlyste... Jeg skulle lige ned for min... Eller Hamza. Jeg skulle lige ned for min alert, drenge piger. Hvad gør du egentlig, at svømmehallen, når alle de der mænd kommer gående der? Altså, det er jo sådan et tiltrukket. Killer, Hamza har ingen idé, om vi streamer. Nej, men det kan da godt... Altså... Ja... Han har sagt, at Jax ikke er hans type, ikke? Seriøst, jeg er... Seriøst, det er ingen... Altså, jeg putter med mine drengevenner og sådan noget. Ikke også? Og jeg tænder ikke på sådan, det gør jeg virkelig ikke. Man skal virkelig være speciel, for at kunne tænde på en. Man skal virkelig være virkelig... Så det er for eksempel sådan en som Rasmus, sådan lidt langt garn og sådan noget, sådan en flot mikrofon og sådan noget. Er det sådan lidt specielt, eller hvad? Tænker jeg. Ej, det er det da ikke. Men jeg er mere, det er lidt mere... Jeg elsker jo jokes, ikke?
men jeg kan godt lide sådan, den skal også være ordentlig, jo, ikke? Det går jo ikke. Du kan ikke være sammen med en, der ikke kan knalde. Det kan du ikke. Det kan du bare ikke. Altså, det går ikke. Nej, helt ærligt, Jakob. Det er sådan en som dig, der bliver refereret til nu. Hvad mener du? Jamen, det er bare Jakob. Hallo, kommer du sammen med Amanda? Og hvorfor er samtalen? Jeg undgår spørgsmålet, hvad er det der? Der vil jeg skrive sorte pære. Fuck, jeg skulle være glad for min livestreamer, det her. Hvad snakker du om? Ej, film mig i det her. Nej, vi filmer mig i det her. Det kunne vi ikke finde på. Jakob? Hvad? Hvorfor smutter du? Nå, der var lige, jeg skulle lige ud og wave med Kobe. Du ligner Hamza! Men hvad er der galt? Altså, Anna, hun er jo en flot pige. Men bare, sagde du ikke lige, at du ikke var til piger? Ja, jamen, jeg synes, at hende er flotte. Det er på grund af, hun er et barn, er det ikke? Er hun et barn? Det er så fucking klam, du er. Jeg er sgu da også et barn, din ejler. Manipulation. Er du 17 eller sådan noget? Jeg er 16, jeg er lige fyldt 16. Ja, du er sgu da fucking en skid barn. Da jeg var 14, der følte jeg mig voksen. Jeg fatter ikke, folk bliver set som børn. Det kan godt være, du føler voksen er inde i dig, men det gør dig ikke til en voksen. Nej, men jeg vil fandme ikke se... Hvorfor blev du så mørkt? 14 år, fuck, jeg vil det ved jeg ikke, ham så kan bare ikke. Men er du ikke sammen med hende? Altså ikke lige nu. Altså har I noget? Har du knippet hende? Har du været oppe i hende? Det ved jeg ikke. You tell me, altså. Har du været sammen med hende? Jeg er inde på strøget. Jamen, har du været oppe og sige hej? Altså... Til ens forældre. Hvorfor det lægger nedad? Det var sammen med slikbutikken. Nå, men i hvert fald, det er da godt scoret, fordi hun er da en køn pige, altså. Altså. Hallo, så med lige Laura. Er hun ikke også en køn pige? Hvem er det? Så kommer Dansk Folkeparti bare ind. Hvem er Laura? Hende der er hård og sætter op. Ja. Hva? Hvem er hård og sætter op? Nå, der er to piger. Det er mig, der er Laura. Nå, sweetie, jeg må heller... Jeg skal lige ind og tjekke det ud, før jeg kan sige det. Okay. Du skal under 15. Er du 13? Nej. Nej. Nå, jeg er 14. Under 15. Det bliver jeg til mig. Er du 14? Ja. Oh my god. 14 et halvt. Hvor gamle er de her folk, jeg snakker med? Jeg er 16. Jeg er 17. Jeg er 17. Hvem er det? Det tror jeg, det er Daniel. Jeg er den ældste. Og er det dig med den der... maske. What the fuck? Hvorfor har du maske på? Fordi jeg er grim. Fordi maskeringsloven ikke længere er gældende hjemme. Også det. Må vi ikke lige se dig? Eller ham særligt stemmer DF. For at se, det er Marcus HD, faktisk. Ja, jeg er Marcus HD. DeepCraft.dk, brug koden Marcus. Også bare 5%. Ja, og så er det ikke engang Marcus, der får pengene. Denne video er sponsoreret af FIFAcoins.dk. Hallo, Fie, hun er altså ikke med i Paradise. Altså, ikke i den her sæson, nej, hun var for to sæsoner siden. Jamen, hun er ikke med i den her sæson. Det er fordi, altså jeg ved ikke, hvorfor Ekstra Bladet har lavet den der fucking lorteartikel, men den har ikke engang været op på deres hjemmeside, hun er altså ikke med. Jamen, det kan jo men godt tænkes, prøv. Hamza, der kan jo godt tænkes, der kommer nogle af de gamle deltagere løbende, det har man jo set de andre sæsoner også. Ja, men jeg tror bare ikke, de vil være med, fordi hun er jo for kedelig, altså. Jeg tror ikke, hun er med, men har I set, at Jonas er med? Jonas Peters Gamer. Jeg har slet ikke fulgt med. Ja, jeg tænkte også bare Jonas Peters Gamer. Han skal da pænt nogle piger, mand. Hvad er det, du siger ham så? Så er der Jacob, som bare sidder her i sådan en stone. Og så er Sean også med. Jeg skal lige prøve at høre. Hamza, de to Sean og Jacob, er det nogen, du kender? Altså, de YouTuber. Det er også. Altså, okay, så tror I ikke også... Jacob? Hvad? Jeg har en mission til os. Vi skal med i Paradise. Helst ikke. Hvorfor? Jeg laver highlights! Fordi jeg har et liv. Så kan vi komme. Hvorfor? Jeg kan komme væk på produktionsskolen. Det kan faktisk være sjovt, hvis Fulde var med i Paradise.
Hans ven Sean skal med. Jeg lægger sgu ikke med McDonald's på tørre. Det er ikke min ven, Sean. Jeg er ikke venner med Sean. Nej, men det er Futte. Ja, det er Futte. Åh, mine ører. Tror I, Futte skal være med i Paradise? Ja. Han skal ind efter buffeten. Altså, hvis jeg skulle være med i Paradise, så er det i hvert fald også kun for morgenmaden. Den ser fandme god ud. Det gør det faktisk, det der æg og sådan noget. Du ved godt, du får ikke så meget, altså du ved godt, der er virkelig mange stramme regler på Paradise. Som hvad? Du får ikke tid. Der er også mange stramme piger, men altså, det er jo bare win-win. Det er der ikke! 8 om morgenen, du skal i seng klokken 12:30. Du må kun få 4 drinks. Altså, der er virkelig mange regler. 4 drinks? De får fandme altså, ikke 4 drinks, end der sidder derinde. For eksempel. Jo. Man bliver så hurtigt fuld, for det er så varmt dernede. Altså, har du været der, Hamza? Nej, men jeg har... Nej, men... Altså, fire laver... Hamza, har du været... Hamza, har du været til casting på Paradise? Never. Gad du? Jeg må ikke have en kønssygdom, hvis man skal være med i Paradise. Hvad? Du er så fucking klam. Jeg har aldrig nogensinde haft en eneste kønssygdom, men jeg har været til casting. Vil du gerne have det? Jeg skulle have været med i... Jeg kan give dig en, hvis der... Du må gøre det lige. Paradise næste sæson. Hey, hvad siger du? Ja. Hvis hun er med, så har hun problemer på hendes YouTube-kanal, for hun kan ikke uploade noget, mens hun er dernede. Kan hun godt tænke spurgt at uploade det? Nå, okay. Jamen, så har hun jo lavet det i forvejen. Overhovedet ikke. Ja. Men hun har lige lavet 3 måneder gamle videoer. Det er der også andre. Det er jo ikke 3 måneder, det er 1,5 måned eller sådan noget. Nej, det er virkelig 1 måned kun. Åh, jeg savner dig helt jul. Hvor mange afsnit er det ikke, de optager? Er det ikke sådan et eller andet 60 eller sådan noget? Ja, 40, det er jo maks sådan en måned, de er væk. Det er 2 måneder. Der var noget med, de gik fra 80 til 40, fordi det godt ville have sådan, at det var, man havde tættere bånd med de der folk, så det ligesom ikke var så struktureret over så mange afsnit. Det er bare, fordi de bare skulle spare nogle penge, og så få nogle flere penge i kassen. Jeg savner virkelig bare den gang, hvor der var 80 afsnit, og det var fra mandag til torsdag. Det er også bare fra mandag til torsdag nu, er det ikke? Nej, tirsdag til torsdag. Siger du Paradise? Jeg overvejer det ret meget. Jeg overvejer det ret meget, Kjellar. Tro mig. Sæson 1. Jeg er kæmpe Paradise-fan. Jeg så og græd, da jeg var 9 år, fordi der var en lille Lisbeth, der røg ud i første sæson. Hamza, jeg har... fuldstændig hjernekoger at sidde og se Paradise. Hamza, skal vi ikke se Paradise sammen? Jo, skat. Fuck! Kjellar den Mike. Så er trækken. Du har en bange på borden. Hvem var det? Jeg hedder Anders. Anders B2000! Han er Anders, ikke? Han har sin egen radiokanal. Han er Anders. Ikke sådan noget, ikke eksplos. Ja. Du hedder? Mig? Ja. Jeg hedder Anders. Ja, du har lidt fræk stemme, faktisk. Han er Anders, han er derfor, han skal være radiovært. Det er jo fantastisk, når jeg rigtig gerne vil være radiovært. Han er musiker. Hvis du var meget pænere... Ej, det var ikke... Du har ikke set mig! Marker, du har ikke set mig! Nej, men hvis du var sådan, var på min alder, så skulle din stemme... Hvis du skulle have min kæreste, så skal min kæreste stemme have din stemme. Fordi det er sådan lidt sexy stemme, sådan du ved. Du skal ikke tage min Anders! Det er Lauras Anders. Nej. Det er min Anders. Ja, jeg holder mig til Rasmus, så det er fint. Eller skal vi Anders Rasmussen ind? Nå jo, har I været nede og stemme i dag? Altså, hvis jeg havde stemmeret, så havde jeg gjort det. Vi er ikke gamle nok til stemmeret. Jeg stemte på DF. Liberal Alliance. Jeg har stemt på Liberal Alliance i dag. Det er godt. Det er glad for. Jeg har stemt på ham, har jeg bollet med. Ja, DF. Hvad siger du, Hamza? Jamen, jeg har stemt på, har jeg bollet med engang. Nå, yes. Det er engang løgn. Det kan man også. Så skal jeg prøve at høre, var det godt? Er valgresultaterne egentlig ikke kommet ud endnu? Nej. Hvad? De skulle da røve langsomt. Det var klokken 8, de sluttede, og det eneste, det skal, det er at læse op, og så gå ind i et computersystem, så udregner den det. Ja, det er også lidt svært for dem. Okay, men hvorfor fanden gør man ikke bare, at det hele bliver el? Jeg slår lige mikrofonen fra her. Bramsen Gaming, Twitch Gamma Highlights, hold kæft, det er nice, Jack Style, Laura, Madsen, Julebulle, 1, 2, 3, 4, og ham sagde jeg sin. Jeg gør virkelig, at man finder med en her. Hvorfor? Det er fuck, jeg har 2 minutter. Så skal jeg bare være venner med Daniel.
Nej, men... men ja, han er god til at hacke bitcoins i hvert fald. Hold nu stopp, du prøv at høre, en rigtig hacker for mig, det er en, der virkelig kan hacke. Der går ind og virkelig går ind og sådan slet folks kanaler. Hvis jeg kunne slette Julekobias kanal, så ville jeg... Jacob! Slet folks kanaler. Hvad for noget? Ham så... Du kan jeg selv gøre med slet dem. Hvis jeg finder en hacker, der vil... Hallo, prøv lige, en oddshot lige alt det, I synes, der er sjovt, okay? Altså, bare kontakt det er, så skal nok slet. Så du kan selv gå ind, hvis der er tre videoer, hvis der er tre videoer af dig på hendes kanal, eller hendes fars kanal, så kan du bare gå ind, anmelde dem på copyright, og så sender bare tre lige streg, så bliver hendes kanal lukket. Ja, men det ved jeg ikke. Og hvis du når at sende streg nok, så har hun ikke mulighed for at genlande den. Ja, men jeg ved ikke, hvordan man gør det. Lige send dig et link, så får du. Nej, ja, men jeg skal ind og google en rigtig god hacker. Jeg betaler ham for det, jeg er fucking ligeglad. Og så går jeg ind og får en link, at jeg har betalt en hacker for at slette hendes kanal. Det er det så ikke hacking, men... Ja. Det er det så. Det er social engineering! Og lovgivningen, fornuftigt. Nej, det er social engineering. Jeg tager meget gerne imod en straf for det. Så ikke bare stikke ned i stedet. Skal du også bare blive straffet af Coop, ja. Skal du straffes af Papa Coop, ja. Skal du straffe dig Papakopia? Du skal tænke på ham der Papakopia, han er med i BSM Danmark, sådan noget med pisk og ræb og sådan noget. Vi har jo en, der hedder Killer Big Point, han kan jo faktisk... Jeg kender en, der hedder Killer Big Point, han kan hack. Han er rigtig nuggets. Jeg er også med en gruppe, der hedder unge piger og til modne ældre mænd. Nej, unge piger og ældre mænd og sådan noget, ja. Ja, sådan noget, og sugar dating og sådan. Han er så fucking klam. Han er fucking gusten. Nej, er han også med i de grupper? Ja, og han er også med i... Det er Anders også. Det er jeg også. Han er også med i flirtegruppen, han er bare ikke bandet. Jeg er en... Jakob dø. Der var Laura Anders mødtes. Han er også... Jeg er faktisk admin i flirtegruppen. Det blev du, fordi at du livestreamede. Den er jeg bandet fra. Jeg blev faktisk... Jeg er faktisk blevet unbandet fra flirtegruppen. Kan du ikke unbandet? Jamen, skal jeg lige bande dig igen? Nej, det skal jeg lade. Jeg er allerede på vej til at gøre det. Altså bare fordi man sviner alt, så spiller man ikke af banden. Der er grupper, hvor de virkelig, virkelig går amok med, altså de der frække grupper, hvor de virkelig poster nøgenbilleder. Og det er altså de bedste. Det er altså de bedste. Jakob, hvad sagde du? Ham sagde, har du ikke set mine nøgenbilleder? De ligger på en Dropbox, vil du have linket? Hvem bruger en Dropbox, mand? Ham sagde, vil du have et link? Nej, ellers tak, jeg har nok. Jeg er ellers... Okay. Jeg er ellers rigtig, rigtig flot på dem. Ej, er det dig med frakken stemme? Ja. Er du sikker på, du ikke vil have Hamza? Okay, du vil gerne. Han er også kun 16 eller 17. Hallo, Hamza. Du kan jo altid ansøge... Hamza, har du din... Du kan altid ansøge mig som ven på Facebook. Er det bedre på Snapchat, hvis det er sådan lidt... Jo, du kan bare add min Snapchat, Hamza. Der hedder jeg... Ham sagde, på Snapchat, der hedder jeg Anders B. 2000. Mhm. Er der comfort med det her? Hvad? Føler du dig confident, at Anders han er gerne med at have en flirt? Jeg ved ikke helt. Laura, hun ved, at hun er altid i min tanke. Har du en flirt med Anders B. 2000, eller hvad? Ja. Ja, yeah. Du bliver kæreste på... Hver eneste dag, og altså sidder jeg og streamer sådan noget hele tiden. Nej, Anders B, har du hovedet af sex? Ja, jeg mistede min møtter, min alder til retten. Hvad hedder han? Hamza. Jeg tror, Anders B, han er typen, der godt kan lide at skubbe til B, og så lukke til fingeren bagefter. Hvad? Anders B, han er typen, der godt kan lide at skubbe B. Har I noget mod analsex? Jeg har sagt til mig selv, at det er altså ikke noget, jeg vil. Jeg er ikke så meget for det. Altså, jeg har ikke noget imod folk, der gør det. Men jeg har ikke selv lyst til at prøve det. Kan vi ikke lige prøve det? Nej, tak. Hamza, har du prøvet det, Hamza? Jeg hører fra politiet kilder, men har lidt svært lidt tid på dagen efter. Hvis I skal have den røven, så gør det stille og roligt første gang. Lov mig det. Har du prøvet det, Hamza? Starter bare med en finger, så kører du to, kører du tre. Jeg har 13 mænd. På samme tid. Fuck, hvor Papakopia er det ene af dem. Det var i hvert fald rimelig fuck på YouTube efter, kan man sige. Oh my god. Jeg tror, han har sådan en virkelig, virkelig krummel diller. Det var sådan en grej med.
at føj, ej, for klam billeder i hovedet. Ej, tror du ikke, at den er fin? Hamza, hvis du skal beskrive, hvordan tror du, den ser ud, så prøv lige, hvordan tror du, at Papakobias diller den ser ud? Sådan ej, lige nu. Hvis Papakobias diller, hvordan jeg tror, det ser ud? Jeg tror, den er rynket. Den er rynket, den er lille, den er sådan lidt, den stikker, den er virkelig klam. Isfarvet. Og så bare ud. Så det, du fortæller mig, Hamza, det er, at den har du ikke lyst til at have noget at gøre med. Aldrig. Hvis det er godt, Papakobi, hans computer, den er under 2 meter væk fra hans køleskab. Så han sidder bare og spiller den af til BDSM Danmark og drikker øl. Jeg tror ikke engang, han kan spille den længere, fordi den, altså, jeg tror ikke, han kan lure det over sin mave. Den vil være ubehageligt. Hallo, hvad hedder det, Hamza? Mm. Hvad var det, du sagde om din kæreste, han hed? Jeg har fuldstændig glemt det. Var det ikke Emma? Jeg har ikke nogen kæreste. Nå. Fløt. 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 Hvad sagde du, han hed? Noah? Adam. Jamen, har du ikke lige slået op med ham? Mig og Adam, vi flytter, men jeg havde noget med hans fætter, Julius. Nå, for pokker. Mm. Hvad sagde Adam så til det? Jamen, han havde noget med en, der hed Justin på det tidspunkt, så det går nok. Bieber! Justin, bare sige ja. Jamen, så kunne du ikke godt knæppe 4, hvis du fik 10.000. Føj for satan! Det kunne jeg ikke for. Men ham, så prøv lige at tænke over, altså, det er jo noget, man kan sige, man har gjort, så jo. Nej, jeg forstår ikke, hvorfor du lyder. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår det ikke. Det er sgu da rimelig sejt at gå ud og sige, jeg er knippet 4. Har du nogensinde lugtet til 4? Ja, Jacob. Er der nogen, der kan sige det? Jacob. Jeg har lugtet til en. Har du taget 4 i tryk, og så bare... Hvad er det, altså, til kultum, der kom hun hen til mig og skreg mig rigtig højt op i øret, fordi der var så meget larm. Altså, det er fair nok, der er nogen, der godt kan. Jeg forstår det ikke. Ej, det forstår jeg selv. Der er noget med, at hun gav sin, en af sine nye fløds klamydia, og så gad hun, eller så gad hende ikke hende mere. Jamen, Hans Peter. Nej, det var ikke engang hende, men det var fordi, der var en eller anden dreng, som hun godt kunne lide. Det sagde hun til mig, der var en eller anden dreng, hun godt kunne lide. Og så var det så, at de havde jo så selvfølgelig sex, og så var det så, at hun endte med at give ham klamydia. Og så var det så, at han vidste slet ikke, hvem Fie var, sådan ud over det bare var Fie, ikke også? Hans veninde med kæreste, veninde fløjt eller whatever, ikke også? Hvis det ikke, hun var kendt og sådan noget. Så det var sådan en type, hun godt gad, men så var det bare, hun gav en klamydia og skræmte ham væk. Ej, hvor stødende. Det er fandme også uheldigt, det der, når man så tænker, så er den bare fedtet ind, ikke? Og fandme nej, så bliver man lige, får man lige brev. Hvorfor har du sex med andre, når man har klamydia? Det forstår jeg ikke. Nej, men det er fordi, det er på den måde, så det er ligesom at sprede kærligheden, det kaldes det. Ja. Ulækkert, mand. Du er for klam. Nej, klamydia kan du ikke, men sådan noget AIDS og sådan noget, HIV, det kan du blive sat i fængsel for. Hvis det du kan. Med det. Ej, ikke i Danmark, det kan du faktisk ikke i Danmark. Ham siger jeg faktisk... Hvis det er, du ved, at du har det, og du smitter en med vilje, så, altså, så er det ulovligt. Jeg betænk en dom i Tyskland på 4 måneder. For hvis du gør det bevidst i Danmark, hvis du har HIV, du giver det en bevidst i Danmark. Men du får ikke noget ud af det, det tror jeg simpelthen ikke på. No. Du har sagt, du får en dom for det, hvis det er, at man savser en eller anden for at give en eller anden klamodier. Det er så meget seriøst her i dag på. Det er nok fordi folk, de ligesom ikke gider at stikke ting der, for de ikke skal op, eller? Hallo. Hamza, jeg bliver nødt til at høre dig. Hvad er det værste, du har prøvet inden for sådan noget, hvad hedder det, når du har været sammen med en? Hvad er det værste, der er sket? Det værste, jeg har oplevet, det var, at en fyr, der kom til at tisse mig i hovedet. Hvordan lugtede det? Det minder mig om sådan en kærestag, hvor jeg så en eller anden tøs, der godt kunne lide at blive skidt og tisse på maven. Nej, det er jo, hvis jeg sad og suttede hans pik, og så troede han, at han kom, og så blev jeg bare pisset i hele ansigtet. Det var færdeligt. Nå, det er også sket for dig. Nej, det var faktisk. Okay. Hallo, jeg smutter i seng nu, I får lige Anders Rasmussen ind i stedet for. Han er statsminister. Og statsminister. Ej, hvad er det? Nej, det er en YouTuber. Anders Rasmussen. Vi gider ikke snakke med en, vi ikke kender. Vi gider ikke snakke med en, vi ikke kender. Rasmus, vil du snakke med ham, Rasmus? Bremsen, vi skynder os med dig ud, og så kommer der ikke noget. Vi ses. Er han 11 eller hvad? Hey. Så er han en dansk pilsner, så er han 12 sikkert. Og der. Væk med dem. Hamza, vil du ikke lave sådan en roomtour? Nej, seriøst, jeg kan simpelthen, to sekunder. Bor du ikke på det lukket egentlig? Jeg vil ikke bo her mere, fordi min lejlighed er altså alt for stor til mig.
Er det nej, hvis jeg har din skattemus op, så bliver det lidt trængt. På en fredag. Og hun skal være her hele weekenden. Skal komme hun derop, eller hvad? Ja. Så er der sgu sextape. Ja, så skal nok have en ekstra seng lagt ud. Hallo Hamza, hvorfor skal du ikke have Julia forbi os? Hallo, vil du ikke prøve at knippe knippen? Jeg møder Julia en dag, så slår jeg hende. Altså, jeg slår hende ned, når jeg ser hende. En gang. Jeg hende. Det har jeg aftalt med mig selv. Hvorfor giver du hende ikke bare et kram og et kæmpe kys? Nej, hun får en på hovedet, den dag jeg møder hende. Hun får lige en på hovedet. Og det har jeg sagt. Hun kommer til at spille. Jeg er godt en pulsar. Også. Seriøst, det er der. Det var en fake klik. Seriøst, jeg hun får en. Okay, prøv nu. Mads, der kan vi 25 kroner. Hvad hedder det? Alt lyder sådan, når det er slået fra. Tilfælde af, at de kan høre det. Hvad hedder det? Så ja. Vi sidder... Jeg sidder og laver matematik. Vi sidder... Nå ja, det har jeg også fandt. Skal du se et screenshot af Mabel? Hey Anders, hvad laver du? Jeg sidder og kigger på Rasmus. Ham flotte Rasmus. Det går jo også. Jeg skal lyde lidt sjapt. Hallo Thomas, hvem Brian er det? Hallo Hamza. Rasmus. Har du ikke nogensinde... Hamza, har du ikke nogensinde drømt om at lægge stemme til en tegnefilm? Nej, faktisk ikke. Er det ikke det, alle YouTubere gør lige nu? Det har Dyrlund gjort, åbenbart. Hvad? Har Albert Dyrlund? Dyrlund, han har lagt stemme til Robin i Batman Lego-filmen. Kan I godt lide Christine? Christine Flot? Tror jeg heller lyst til at dø. Jeg vil gerne klippe, hvis jeg har mulighed. Ja, hun har sendt hendes klamme læbestifter til mig, og de ligger stadigvæk i pop. Hallo, kan du ikke prøve at lave en video, hvor der er du sådan showcaser, men så er du sådan stukket noget op i røven og sådan stikket op mellem dine baller? Jeg har faktisk tænkt mig at lave en video. Hun siger jo, de der, den video, hun siger jo, at hun har lavet dem her til de her to piger, som er meget mørke i huden, så vil jeg faktisk tænke mig at gøre sådan, for at se, om de virkelig er også til mørke mennesker. Det tror jeg virkelig, de er. Jeg tror, at det er bare noget, altså, døje. Prøv at forestille mig, hvis jeg stak den op i røven, og så filmede det, hvor fuck hun ville blive en sur mand. Ja, det går nej, men prøv helt seriøst på at læse sådan en story ud på den tidspunkt, hvor er du bare sådan, har den sådan presset mellem ballerne, og så bare sådan stikker op. Hvad tror du, hun vil sige til det? Og så det er slet det ved jeg ikke, men altså, jeg vil reposte. Det vil jeg også. We trees. Nej, ikke kan jeg komme. Please give me money. Jeg tror, hun vil blive rigtig, rigtig syg og sige, at det har jeg kæmpet for i rigtig mange måneder. Arbejdet med det i flere år. Jamen, så skal du lade være med at sende det til en mand, der kan finde på at stikke op i røven. Goddag, hej. Jeg undrer mig lidt over, hvorfor fanden hun ikke kan sende mig nogen. Eller mig. Den er altså også der at dø ud. Hvad sker der? Og for helvede, mand. Altså, hvad er der? Når man ikke kan finde ud af YouTube, så er man nødt til at tage sine penge andre steder, ja. Jamen, seriøst. Hendes kanal, den er virkelig, hun har... virkelig 200.000 følgere, og der er 34.000, der ser hendes. Jeg forstår det ikke. Har du ikke hørt, hvor mange, der ser mit YouTube? Jo, hvor mange følgere har du? Ikke nok. Nej, men hvis du har over 200.000 mennesker, som det har jeg abonnerer, ikke. Kan det ikke passe, at du kun får 34.000? Jo, for har du ikke hørt, hvad man gør? Man subbotter bare. På en time, det er sgu da gode views. Hvad? På en time er det sgu da gode views. Hvad mener du? Ja, en time med 200k subs, og så 80. Ikke på en time, på flere dage. Altså, er det ikke onsdag i dag? Det er sgu da meget normalt efterhånden med danske YouTubers, mand. Fordi at førhen, der plejede hun at få 100.000. Altså, hvis du kigger på udlands YouTube, så får de en brøkdel af, i forhold til mange subs, de har jo. Altså, ja, prøv at kigge på PewDiePie. Prøv at kigge på Anders B. 2000. Altså, uanset hvad for en udlands YouTuber du finder, så får han jo kun en brøkdel af, hvor mange subs, han nu har. USA, der får de sgu da mange flere subscribers, end vi gør. Ja, de får flere subscribers, men altså i forhold til subscribers til views, så får de langt mindre sådan procentmæssigt views i forhold til deres subantal. Det samme Twitter og likes på Twitter. Det er det samme. Man vil også hellere have visninger, end man vil have de her followers og følgere og sådan noget. Jeg har 25.000, og jeg får omkring de der 10.000 eller visninger på mine videoer, og det synes jeg altså, der er fint nok. Det er det da. Har du sådan 5.000? Hvad? Hamza, du får mange dislikes. Ja, det har jeg gjort meget, men faktisk ikke lige så meget, som jeg har gjort førhen.
Du får mange. Ja, altså. Du har fået 8.000 visninger, hvor du sidder og spiser McDonald's. Åh, seriøst, kan man det? Hvordan? Tror I også, at jeg kan få views ved at sidde og spise McDonald's? Jeg har ikke kun fået 8.000 på den tag. Jeg har fået 11. Jeg har fået 11. Hvad så om kunne du? Altså, den er for Burger King. Guys, og velkommen tilbage til YouTube-kanalen. Ja, den her for 8.000. Må jeg spørge om, hvad fanden er mukbang? Bang. Det ved jeg heller ikke. Bang. Hvorfor har du skrevet det i titlen? Det hedder det sgu da ikke. Mukbang. Hvad fuck er det? Er det koreansk eller sådan noget? Det tror jeg. Kan du ikke bare kalde det food hall eller sådan noget? Nej, det er sjovt, for jeg sidder bare æder. Altså, er det ikke bare træt? Okay, så fortæller du mig... Mukbang og mukbang, korean, mukbang. Fortæller du mig, at du har en video på din kanal, hvor du bare sidder og spiser mad? Ja. Så kan alle... Så snakker du ikke også indover? Jo, du snakker sgu da i video. Du snakker bare om maden, du snakker ikke noget om sådan en specifik nemme, gør du? Jo, jeg stønder faktisk meget i videoen. Og så skal jeg se videoen. Du skal bare sidde og sådan og smask og sådan noget. Ja, ja. Men det var ikke meningen, at jeg skulle stønne så meget. Det fandt jeg ud af bagefter. Jeg sidder og siger... Hallo, Hamza. Kender du Brian from Denmark? Ja, jeg har været kollega med ham. Kollega? I Maze. Og er du fra Maze? Maze, det var godt nok også bare en synkende spil. Vi havde det faktisk mega fedt den første år. Altså, Maze, det er beviset på, altså, hvordan man ikke skal drive virksomhed i Danmark. Men de ødelagde jo så fucking meget. Problemet var, at de tror... Altså, det første er, at de laver en launch video, hvor de lægger en dreng på 16 år til at redigere den i Sony Vegas. Fordi man ikke synes, at den er redigeret i Sony Vegas. Hvad fanden har lavet den egentlig? Det ved jeg ikke, men det er redigeret i Sony Vegas. Det kan man se på kvaliteten. Det er skræmt. Maze, okay, rip, de rigtige bruger Adobe Premiere. De rigtige, de bruger After Effects eller Cinema 4. Men vidste I godt, at faktisk på et tidspunkt, så havde Maze flere subscribers i display? Ja, det skulle også klart, når det launchede før. Altså, Maze var jo alle første danske sådan, hvad hedder sådan noget? Maze, det var fucking dømt til at dø, da det startede. Maze, det var godt, da det var, at de havde det der Maze Weekly. Jeg kan godt lide det der gaming show med soda. Har jeg set der, der spiser pølser? Ja, der er der bare sidder og kværner sådan en hotterdreng der. Jeg vandt. Ja, selvfølgelig. Så hvorfor kommer det ikke? Du er mere rutineret til at få en pølse ned igennem halsen end andre, de er. Og jeg vidste lige præcis, hvordan du skulle ned i halsen på mig. Ja, præcis, ja. Det er ikke engang løgn, de andre, de var vildt chokerede. De kunne ikke forstå, at jeg kunne have så meget i munden. Det kan vi ikke godt forstå. Jeg er helt målløs. Hans, kan du egentlig have sådan en fuld sæt klunker i munden? Kan du egentlig det? Jeg sagde, altså det er bare virkelig, virkelig øvelse, det gør mester. Man kan også få sådan en spray. Kan du få en helt ballsack i munden? Ja, jeg kan få en helt pik ned i halsen. Ej, hvad skal jeg? Men altså, kan du have sådan et par gode store nødder i munden? Altså 12-årig pik heller ikke? Nej. Altså, hvad mener du? Jamen, altså sådan en voksen mand, har du haft en voksen mands helt klunker i munden? Nej. Det har jeg. Hvordan så det? Hvordan lød det, Hamza? Kan du sådan? Altså, jeg har ikke noget mod at suge pik. Jeg elsker at suge pik. Det har jeg sagt mange gange før. Ja, det ved jeg godt, men kan du godt lide at sådan stort sætte løg i munden? Hvad mener du med det? Jamen sådan, altså, der er en diller, og så er der en klunker under. Altså, kan du godt lide at have sådan en ballsack i munden? Det har jeg ikke noget mod. Men er der plads til det? Har du aldrig prøvet at have sådan, hvor der bare sådan et par boller, der bare sådan flyder over dit ansigt og sådan noget? Det har jeg set. Jeg elsker at bare suge pik. Det gør jeg virkelig. Det har jeg også sagt engang. Jeg er bare sådan mega ærlig. Kan du ikke prøve at lave en video, hvor der er, du giver sådan B-er tutorial? Hallo, video på en agurk eller sådan noget? Men jeg tør ikke. Hvorfor? Hvorfor ikke? Jeg tør bare ikke. Ærligt, det gør. Hvad fanden skulle der ske ved det? Jeg kan godt sige dig, der er jo ikke... Et eller andet sted, der kan ikke rigtig ske noget ved det, udover at man bare får sådan lidt mere info om det. Altså. Det er måske demonetized, men det er, hvad det sker. Det er, hvad det er. Altså, der er ikke noget sexuelt i det. Du skal bare skrive, hvordan man spiser en agurk dansk. Og så dansk. Dansk. Nej. Dansk. Jeg har virkelig... Jeg vil så gerne gøre det. Jeg vil også gerne lave en anal guide, men jeg tør bare ikke. Gør det! Altså, anal guide, der skal nok ikke bruge dit eget røvhul mere. Ej. Du kan tænke dig. Nej. Altså, jeg skal ikke bruge noget røvhul. Jeg skal bare fortælle, hvordan man gør det og sådan. Man skal også vise det. Altså, du kan ikke fortælle, hvordan du giver blowjob. Du skal vise det sådan visuelt med en agurk. Eller en... Jeg tør ikke.
Der er allerede sådan en video på YouTube i forvejen. Der er mange videoer af det allerede i forvejen et eller andet sted. Bare se på Jax, deres ex-kæreste, Deep Throat og en Great Goose flashback. Altså, det værste, der kan ske, det er, at Julia, hun laver en video med dig, ikke? Men hvad vi begge to ved, ikke? Altså, så vil Papa Kobe jo bare lave en video, hvor det er, han minder. Og jeg vil ønske, at det var min. Han har jo egentlig fået et vaskeægte review af Papa Kobe med ordet fornuftig video. Han er ikke givet mig endnu. Det er jo en skid. Prøv at høre, ikke også? Det jeg er mest nervøs for, det er, hvad nu? Men det er sjovt, at det er, at de er ligeglade med dig nu, altså, det er de fire, de går efter nu jo. Og det var sådan, altså, det var dig, der var target til at starte med, men nu er det sådan fire, der er sådan, der er blevet målet. De har hele tiden været ligeglade med mig på det sidste. Jo, altså. Det er mere fire, de har fokus på. De har bare fokus på der, hvor der ligesom er lidt af høst. Jeg havde også fokus på dig på en tidspunkt. Nå ja, men det var sjovt nok, fordi det kunne de ikke finde ud af at svare tilbage på, så har de bare altså, jeg kan ikke engang skrive på KB's video, jeg kan kun blokere, eller hun har blokeret mig. Tror jeg også, at hun har også blokeret mig på Instagram, jeg har ikke engang brugt Instagram, så jeg har ikke engang skrevet noget til hende eller noget som helst. Hun er virkelig klam. Ja. Jeg synes faktisk, at hun er ret sød. Jeg bliver ikke fisse. Hvem gør ikke det? Julia. Ej, det har jeg faktisk ikke lyst til at tænke på, faktisk. KB, hun er typen, der kan stå gulerød i Hamza. Hallo, Hamza, må jeg ikke lige prøve at se? Hamza, må jeg ikke lige se din top? Må jeg ikke se dit hår? Hvad? Jamen, jeg skal bare lige forestille mig, Julia. At når hår her? Ja. Okay, fantastisk. Okay, super. Det vil ikke være særlig behageligt, kan jeg så sige. Hun har ikke barberet fisse i et år. Du kan selv se det på hendes kanal. Hun barberer ikke fisse, hun barberer heller ikke arm. Hvor ved du det fra? Der har hun da sagt i hendes video, for helvede. Ej, hvor uschammerende. Har du billedet? Nej, fy for helvede. Mechanic jungle. Prøv at overveje at skulle pikke eller slikke fisse på en, der har en dusk. Fy for helvede. Okay, siger du til mig, at du kun har taget sådan et kæmpe, eller du kun har taget sådan sygt barberet boller i ansigtet? Nej, jeg har været der med en fyr, der havde lidt hår på, og jeg kunne godt mærke hår i munden. Det var ikke så behageligt faktisk, men det var en forskel at være sammen med, der har en dusk, som en motherfucker dusk. Der er jo garanteret dyr og alt muligt derinde. Jeg synes, han lavede flætninger. Og jeg kunne blive haft flade. Det begynder at krølle. Jeg fandme for klap. Så begynder det at krølle og sådan noget. Men jeg vil gerne lige overveje den der med at lave en video, hvor man sutter pæk, fordi jeg har virkelig overvejet det, for der er så mange piger, der ikke kan finde ud af det. Jeg har faktisk også selv overvejet det. Sådan tre gange. Hey, ham så der overvejet at lave sextape med Mark? Hvem Mark? Marcus Hurdy. Marcus Hurdy? Han er jo ikke lækker. Jo, du kan godt knæppe ham. Han er jo pas lige på Daniel, det er faktisk hans secondary. Hvem er det? Hvem er Daniel? Det er mig, jeg har sådan lidt nuttet kender. Nej, det er bare fed. Sådan, man har lyst til at gå over og hive fat i. Skal vi lige have Amanda til samtalen, eller hvad? Ja, så er der flere, der bliver kine med. Han er Markus, desværre. Ej, Markus. Jeg kan aldrig give hende komplimenter. Hallo. Hej, Amanda. Du er ikke familie med Julia Kåb, jeg vil, Amanda. Nej. Hvad er det, du hedder Holm til mellemnavn? Jeg er sikker. Bjarne Holm, Amanda Holm. Jeg kommer sammen med Papa Kobe, Amanda. Julia Kobe, jeg hedder også Julia Kobe og Holm, eller sådan noget. Jeg har været venner med den på Facebook, så... Amanda, har du nogensinde overvejet at lave en video med Hamza? Okay, Jakob og Amanda, hvornår gør I det officielt på Facebook? Ja, det vil jeg også gerne vide, faktisk. Altså, det er jo, når jeg givet mig mine møbler tilbage inde på Harbo. Og så er nede, så jeg venter stadig. Amanda, har du også skammet Jax? Fuck, rip guldbar, mand. Det har jeg. Fuck. Har du også skammet Jax inde på Harbo? Har du taget en tors i sofaen? Ja. Jeg havde ikke bare musik eller YouTube med jer. Nå, ser du helt? Nej, okay. Alham, så laver du ikke en sang? Hvad? Du kan lave en sang på et tidspunkt. Du kan lave med guldvindis. Du kan lave en sang. Ja, ærligt. Det kunne være mega fedt. Ja, 2018, der kommer til at handle om Julia Kåb og Bia Laursen. Der kommer til at handle... Ses, Johnny Gadman, så kommer Hamza til tracket. Hanna, må jeg ikke også være med i den Hamza? Jeg har en god idé! Fia og Julia skal ikke integreres, de skal hjem! De har været her alt for længe, de har taget vores penge. De skal ikke integreres, de skal hjem!
Hallo, jeg skal lige prøve at høre. Snart kommer nogle lækre danske mænd. Kan man godt gå nu? Så er vi virkelig lækre. Jamen, det er det, jeg siger. Hallo, Madsen Gaming, kan du knæppe ham? Jeg er lige her. Nej. Jeg er lige her til dig, Hamza. Madsen Gaming, han er da sgu da lækker, mand. Anders. Så er du godt nok ikke til de ordentlige mænd. Madsen Gaming er så... Nej, han er sgu da for tynd. Anders. Ja. Han knækker bare, når du Anders sender sig om. Anders B2000. Ja. Der er en, der har skrevet til dig på Facebook. Ja. Okay, Hamza, kunne du godt knæppe Kejlekongen, så? Nej, Dyrlund, kunne du godt tage Dyrlunds kugle i munden? Nej, Dyrlund, han er for ulækker til mig. Han er enig, men han er sexy. Okay, Alexander Vrå, jeg mener, han har nogle rimelig barberede boller. Nej, det han er heller ikke noget for mig. Hvad med Hyggen? Hvad med Sonny? Hvad med Armin? Nej. Aspi Panda? Christian Bruno? Avedutten? Avedutten? Du kunne godt knæppe Avedutten, kunne du ikke, Hamza? Jeg ved ikke engang, hvordan han ser ud. Han ligner lidt sådan en, hvad fanden han er sådan en, Jeg vil sige, han har en fræk stemme, det må jeg give ham. Hallo, Hamza, kunne du så godt brand from Denmark? Jo, helt sikkert. Kunne du? Ærligt? Kunne du godt knæppe Dice? Jeg ved ikke, hvordan Dice ser ud. Ej, jeg har et billede af ham. Men det er fæv ikke. Men han har, hvad? Hvis du nu bare tager det ud for hans stemme. Nej, ikke Dice. Kan du ikke lide Dice's stemme? Den er alt for krydret til mig. Krydret? Hvad så? Det var ender bare med at stikke, eller få en stille i munden, og så er det bare sådan rå chili, mand. Jeg synes, den er Altså, men hvis Rasmus Brohave, han var ældre. Ældre? Han er sgu lige så gammel som dig, mand. Hvor gammel er det, du er, Hamza? Jeg er altså lige blevet 25. Nå, ja, okay. Han er kun 4 år imellem, han slap dog ind. 5 år ældre end ham. Men hvis han var, hvis han var lidt mere hårdere type, så var han virkelig den bedste. Kunne du godt klippe Gex? Nej. Hvad med Alexander Husum? Nej. Mr. Faust, han spiller. Hvad? Hunter. Hunter siger, skal ud TV. Hallo, Hamza. Nu når vi er i gang, vil du så ikke subbe min nye til? Kan du godt klippe Jack Second? Jeg hedder Anders Lykke Bertelsen. Anders? Okay, det er faktisk et lækkert navn. Og Anders! Ja. Kan du godt klippe Jack Second? Alexander Signora, kan du klippe ham? Nej, hans ansigt, den er for... Den er sådan... Det er som om, der er et eller andet. Jamen, ham der Markus. Han gør det sådan med det ene øjenbryg. Det er som om hans ansigt, den er blevet slået, altså, du ved... Hvad med Villa Sommer? Er det ikke ham på 14? Ja, så kan I kaste lidt på dig sammen. Okay, kender du det? De der Facebooker? Nej! Det var heller ikke noget. Kun halve år siden. Hallo. Det her, det er fedt. Jeg kan se, ham, så du lige har subbet til min YouTube. Du kunne godt knæppe Kul Halve Årsen, kunne du? Hvem? Kul Halve Årsen. Hvem er han? Det er... Blokken Hamza har lige subbet til min YouTube. Han er lækker. Så du godt knæppe Johan? Max Münster. Jeg synes Johan han er på mic. Men kan du gå ikke knæppe ham eller hvad? Jo, det kunne jeg sikkert godt, hvis jeg var fuld. Jeg tror også jeg skulle rigtig fuld. Men det er ikke næsten under my business. Altså hvis han var... Jo, altså jeg har ikke set ham i real life. Men på kamera der ser han virkelig godt ud. Det er ligesom mig. Eller ham så du godt knippe Max. Nej. Bices. Hvem er det? Ved du ikke hvem Max er der? Tidslinjen. Hvem er det? Hvad hedder hende der Maria der? Hende der videnskabs Maria? Morten Münster. Jeg elsker Maria. What the fuck er det? Hallo, hvad med Morten Münster? Videnskabs Maria. Nej, hallo. Jeg bare sammen, jeg sidder. What the fuck? Hvad med Fulde? Anders. Hvad med Fulde, ja? Anders. 2 sekunder. Fulde har fået en Brøndby-tatovering. Hvis jeg nogensinde skulle være sammen med Fulde, så var det for at få fame. Fordi så ved jeg, at det er godt. Åh, golddigger! Nå. Er du også golddigger, Hamza? Hvis du fik en anmodning fra Bolingo, havde du så sagt ja? Jeg har skrevet med den før. Ja, okay. Det har du allerede skippet. Det var ikke rigtig noget for dig, Bongo, eller hvad? Den. Nej, altså tænk, nej, men det var ikke... Det var kan du godt knippe Poul Jørgensen? Nej. Jeg synes bare, det lød så kiksigt med, at man skid. Og så, altså, jeg synes bare, det var for barligt til mig. Kan du godt lide Nuggets?
Ja, oh my god. Okay, kan du så ikke tænke dig at komme på Nugget Date med Killer Big Point? Det er, nej, fordi, det er med det. Der var på tiden, hvor på flammen, og så betalte sådan 250 kroner, og så spiste han bare nuggets. Ej, er han lækker. Hvad hedder han på YouTube? Killer Big Point Hot Shots. Hallo. Yes. Killer Big Point. Big? Killer Big Point. Killer Hamza, hvad med IQ? Nej. Hvorfor ikke? Han er sådan en fame, jo. Vildt godt, han er bollet med Fjell Laversen. Har han det? Ja. Hvem? Oh, for det er jeg ikke med. Hvad siger vi, hvad? Hvor ringer til mig? Han har bollet med Fjell Laversen, imens det er så fucking svin. Ja. Fordi at han havde noget... Han var bare en joke, en prank. Men Fjell Laversen... Prøv lige vent 2 sekunder. Prøv lige vent 2 sekunder. Rasmus, prøv lige at sætte med her til. 2 sekunder. Jamen, det var bare for sjovt, det med det her. Det var bare for sjovt. Nå, hvorfor prænker du med det? Det ved jeg ikke, fordi det er sjovt. Rasmus. Ja. Er det min svær, snakker med? Det er hans mor. Får jeg mad i morgen, eller er det sådan lidt... Hvad? Får jeg mad i morgen? Mad i morgen? Ja, mad. Ja, selvfølgelig. Hvorfor siger du det? Nej, ikke forlåd mig. Kunne han ikke komme? Er du syg? Jo, tak. Vi ses. Vi er her. Ham, så kan du godt bolle Howdy TV egentlig. Hvem er det? Det er en, der laver gambling video på YouTube. Jamen, så jeg ser jo gambling. Gambling. Du ved, sådan nogle roulette-spil og sådan noget, og så cykler han også en masse på Amager. Er han dansker? Nej, altså han er fra Sjælland, han laver sådan, altså han har sin egen tuk-tuk-biks, der hedder Howdy's tuk-tuk. Hvor der han laver kebab og forårsbrug. Men jeg kunne godt Jack Paul. Han laver kebab og du. Hvad siger du ham så? Jack Paul. Jeg har lige fundet ud af, hvem han er. Nej. Kunne du... Ej, hvor er han fræk, mand. Ej, hallo, jeg har en perfekt en til dig. Kunne du godt knippe snalp op? Sådan meget høj, stor næse. Jeg ved ikke, hvem det er. Man siger jo, hvad er det nu, man siger om høje mennesker og sådan noget? Jeg er altså en høj. Det betyder ikke, du har en stor pik. Nå. Ej, men du er sort, så du har en stor pik alligevel. Ej, det skal du ikke være sikker på, om jeg har, at jeg har. Kan du ikke sende et billede? Jo, 2 sekunder. Hvad er dit kvindekrop? Du sender bare. Jamen, så kunne du godt klippe det slow CSS. Jamen, det. We are fuck girls. Ja. Jamen, jeg ved ikke, om de er. Jeg ser ikke de der YouTuber. Jeg ser sådan noget Jeffree Star og Practice. Hey. Ja, og jeg ser sådan noget amerikansk, du ved, sådan drama og sådan noget. Hvordan var det, du sagde? Det var lige, når de bare sidder og spiser nuggets i 10 minutter. Med masser af kalder. Jeg kan godt lide amerikansk YouTube. Jeg synes, det er meget spændende. Det er meget frækt. Prøv, jeg bliver nødt til at spørge dig. Ser du så ikke Marcus HD, når han sidder og spiller med Jens? Nej, jeg ser kun Marcus HP, hvis han sådan regerer. HP. Marcus HP. Det der regerer vi. Jamen, det er ikke alle, jeg ser det. Jeg kan kun lide det der med, hvis det sådan virkelig er noget, der interesserer mig. Så du sagde ikke Marcus HD, men Marcus? Men jeg kan godt lide hans grin. Okay, har vi så prøvet at forestille dig, hvis det var, du havde sex med Marker, det var, han begyndte at grine. Vil du så tænde på det, eller vil du bare synes, det var mærkeligt? Jeg tror faktisk godt, jeg kunne tænde på det. Jeg kunne du ikke det? Jo, det tror jeg godt. Altså, det er i hvert fald ikke den eneste, der bliver lidt opstemt, når han begynder at grine, så. Puh, ja. Jeg kan altså også godt mærke det. Men jeg bliver det er bare sådan, når først Marker så begynder at grine, så kommer min indre homoseksuel mand frem. Jeg tror, du er lidt bøsse, Jack. 2 sekunder. Bum, så blev det næst. Ej, jeg har det meget fint med at beholde min klunker ned under bæltestedet. Og ikke i munden. Nej, men hvis det var sådan, du fik et tur med mig, så tror jeg sgu... Ej, så har jeg godt nok løbet ud af døren med nuggetsene først. Jeg tror godt, du kan gøre mig bøsse, Hamza. Hvem? Hvem sagde det? Ham Daniel, med masken på. Daniel, han kan faktisk være din sugar daddy i bitcoins. Ja, jeg har masser. Længere ikke bliver slået ned. Ja, det er. Altså, til at tage en kort ærnal, så kan vi godt finde ud af noget. Jeg har ikke prøvet nu, men vi kan godt prøve. Ej, så kan jeg desværre ikke. Hvad? Hvorfor? Jeg kan ikke være sammen med en, der ikke har knaldet en fyr før. Det går ikke. Det kommer ikke til at ske igen. Hvorfor ikke? Hvorfor? En gang skal jeg være den først. Min ekskæreste ligner en fyr. Tæller det? Ej, det går simpelthen ikke. Jeg skal ikke være sammen med sådan noget. Okay, så kan man så knippe din far først, og så dig bagefter. Altså, du må knippe hvem som helst, du vil. Jeg gider bare ikke være sammen med en, der ikke har knippet en fyr før. Det gider okay. Jeg simpelthen ikke. Okay, så lad os sige, at Dan han bollede Papa Kobe til at starte med, og så der efter. Vil du det så? Hvad med scenariet? Jeg skal ikke være sammen med nogen, der er uvidende, fordi det er kedeligt, du ved. Jeg er meget vild. Jeg skal have noget, der er vildt.
De skal være frække, de skal være sex. Jeg skal ikke have sex med en, der bare stikker den ind og ud, og så er det det. Hedende. Ja, jeg håber, ja. Du må også gøre slik med røvhul, hvis du har lyst. Det er faktisk ret lækkert at slikke. Det er ret lækkert at få slikket røvhul i hvert fald. Det kan jeg sgu under på. Det er også lækkert at få slikket sin røvhul. Nå. Og så kommer din mor ind. Jeg elsker at få slikket røvhul. Hej mor. Jeg har haft et afhold på en rocker. Nå, Daniel, også dig. Det. Igen nu, Daniel, altså. Skal jeg rundstykker med Nutella i morgen? Hamza. Velbekomme. Har du prøvet, hvor du var lidt lort på, når du lige slikkede, eller? Eller Hamza, ham der, Killer Bigpoint, jeg snakker om tidligere, der godt kunne lide nuggets, han er også, altså han er rimelig erfaren inden for at penetrere numsehuller og sådan noget. Har han en stor pik? Jamen altså han er den der type, der har sådan en kæmpe stor javertus, og så er han meget spinkel i det. Det ved jeg ikke. Til alle jer, der er kommet ind i godt, det startede med, at Laura, som sidder hernede, og jeg, vi sad og spilte Minecraft. Minecraft, ej, hvad hedder det, og så kom Bramsen ind, og han kender så Hamza, og Alexander kom ind, og Daniel kom så ind, og siden der har vi ikke rigtig haft kontrol over streamen, så vi har bare siddet og lyttet lidt med. Altså, sidde med nuggets med, er det ikke godt, eller hvad? Nej, fordi du skal tænke. Altså, jeg har hørt fra Boller i Kaja, fordi han spiser rigtig, eller nej, jo, Boller i Kaja, det er sådan, nej, fanden han hedder, Blåbær i Kaja. Og han er faktisk, han lavede en ny job, at det var, han sagde, hvad det var, han sad og smagte. Han sagde, at det smagte frysepizza, fordi han spiste rigtig tit frysepizza. Ja, og det er jo ulækkert. Hvorfor? Frysepizza er godt. Jo, men hvem, det er jo klamp. Dit sæd skal jo kraftedeme være frisk og sundt og... Sundt skal der være, skal der være broccoli i dit sæd, eller hvad? Hvad farve er det? Hvad farve er det, før det er sundt? Der er lige en, der har skrevet, så man gider ikke se og ses på dig. Jeg gider ikke sidde og høre på dig og ses. Okay, hvorfor kigger du så på min video? Væk med ham. Væk med det. Isse giver fisse. Hallo, kan du ikke lige sige globalise? Eller sådan noget? Hvad? Prøv lige at sige globalise. Globalise? Ja, og så laver så sådan er jeg faktisk før, der er en vis streamer, der hedder Lemming. Vi så ham på et tidspunkt til et LAN, hvor det var, han havde baggrund af to drenge, der kyssede sig. Jeg tror, at han måske han har lidt tørt ved at komme ud. Er det noget, du måske kunne hjælpe ham med? Hvem er han? Han lækker, han sød? Han... Jamen, han er høj og lidt langhåret i det, og sådan. Åh, langhåret mænd, det er lige meget. Ja. Jamen, det er rigtig langt. Langt hår giver damelov. Det er ikke det, man siger. Eller nej, drengelov må det så være. Det er bare mig, altså wow. Men altså, vi har lidt på fornemmelse, fordi vi så hans baggrund nemlig, og så var det, vi tænkte, at fordi han nemlig ikke gjorde noget offentligt endnu, så det kunne godt være, han var lidt til mænd, men han ikke gad rigtig at komme ud med det. Hvor gammel er han? Jeg tror, han er omkring 22. Det var gammel. Oh, ja, han er ikke der. Hvem var det? Det er jeg faktisk ikke huske. Herre, jeg kommer tilbage, jeg kommer lidt tilbage til det her med Abo-duden. Hvad hedder det? Ved du, hvem det er? Men hvordan ser han ud, Abo-duden? Jeg tror også, han har sådan lidt langhåret. Er han? Ja, så hvis du nu bare forestiller dig hans stemme, og så er den lækreste langhåret, du kan forestille dig. Kunne du ham så? Nej, Abo-duden, han er sgu da ikke langhåret. Nej, det ved du da ikke. Nej, han har sgu da streamet, mand. Nå, okay. Jeg tror ikke, jeg kan tænde på Abo-duden, hvis jeg skal være ærlig. Abo-duden? Det tror jeg simpelthen ikke. Men altså, sagde du ikke, at hans stemme var ret sexet? Jo, men nu kan jeg tænke på, hvordan det faktisk lyder. Det er ikke mig alligevel, det er svært. Altså, jeg tror godt Abo, jeg tror godt Abo, han kunne, han nemlig også skrevet lidt på Twitter om det og sådan, at det var, han sådan, synes, du var lidt fræk og sådan noget, så jeg tror jeg altså ikke helt, det er udelukket. Den er udelukket fra min side. Hvorfor? Du har jo ikke set ham jo, altså. Prøv at høre her, jeg har altså virkelig mænd nok, der gerne vil knippe mig, det er ikke og noget. Ja, men altså Abo, du har lidt sådan et bad boy look jo. Jeg kan gå op til min nabo og knippe med ham, jeg kan sagtens få pik, bare roligt. Men hvorfor? Har du aldrig nogensinde overvejet? Men Hamza, umiddelbart så lyder det lidt billigt, og du er ikke billig, er du? Nej, jeg er ikke billig, men jeg kan sagtens få pik. Altså, det er ikke et problem for mig. Men det kan din skattemus også, men hun er jo billig jo. Jamen, din skattemus, det er jo noget andet, det er hendes job. Altså, han har en PayPal-konto, det er meget sådan, godt. Altså, jeg har set hendes priser, de er så ikke billig lige specielt sådan meget med, sådan billig, men... Hvad for noget? Altså, din skattemus er billig, det ved hun godt. Det ved hun godt, der er jo ikke noget galt i det. Det er hendes job, jo. Altså, hun fik skrabet sammen sin iPhone X på 4 dage. Det gjorde Mark, og så det også. Jeg tror faktisk, hun havde brugt 2 dage på det. På hvad? Og få skrabet sammen til sin iPhone X. Han solgte også sin krop. Ej, det tror jeg ikke. Gjorde han det? Jo, han solgte sin krop på stream.
Det vil jeg også gerne kunne. Hvad hedder det? Ja. Det, ærligt, det gad jeg også godt at kunne. Hvad for noget? Jeg kunne tænde... Sådan en krop? Sådan. Jamen altså, hun tjener altså vildt gode penge, hun skatter mig. Jamen prøv... Man kan se meget om den pige, men hun tjener sgu gode penge. Altså, vi er jo alle sammen luder på et eller andet punkt, ikke? Nej, hvorfor? Jeg er det ikke. Jamen, jeg vil sige, at vi alle sammen luder på et eller andet punkt. Alle har en pris. Jeg er billig. Altså, man sælger jo sig selv på alle måder. Folk, de sælger jo selv, når de skal have job. De sælger jo sig selv, når de laver YouTube. Jamen, det er jo ikke noget med sex at gøre, jo. Men nej, det er jo seksualitet. Du kan sælge dig selv på så mange måder. Ja, du kan sælge dig selv, men det er jo ikke din krop, du sælger. Jo. Når du luder, så sælger du din krop. Så står du jo nærmest inden for blot dig selv, altså, det gør du ikke her. Så er der de der mennesker, der betaler lidt finere som sugar dating, hvor det er, de betaler med iPhones og sådan noget. Altså, jeg synes ikke, der er noget galt i det. At være sugar dater? Jeg synes, hvis man har lyst til at være det, så skal man være det. Har du nogensinde overvejet det? Ja, hvis du er for dum til at tage en uddannelse, så er det måske god nok, men altså. Altså, jeg er ligeglad med, at jeg har også en veninde, der er luder. Altså, jeg kunne ikke acceptere det i starten, kan jeg huske. Men jeg har accepteret det nu. Men altså, kunne du så ikke få sådan en rabat hos hende? Hallo, Jake. Jeg har ingen idé om, hvad jeg er kommet ind til. Hvad hedder det? Jeg sad og snakkede med Laura, spillede med hende og sådan noget. Så kommer Bramsen, som åbenbart er skrevet med Hamza, og så er det taget overhånd derindfra. men Hamza, du kunne godt finde på at tage du den stille af munden, kunne du ikke? Jo, hvis han var lækker, og jeg var pissefuld, og... Ja, yeah, men altså, derimod, så vil din skattemus tage 800 kroner for det, når du kun tager 0 kroner for det. Men det skulle jeg ikke så er jeg jo faktisk, så er hun jo faktisk klog der. Ja, så du lige kalder selv dum. På den anden side, ham så tager drinks for det i stedet. I sidste ende, ikke også, så får hun jo faktisk penge for det. Ja, og det gør du ikke, så er det dig, der er billigst og dum. Ja. Du er dum og billig. 100% enig der. Men det er ikke så... Hallo, Avo, du, okay, skal du med, Avo, så skynd dig lige at fyre mig en pæn, hvis jeg blev lige inviteret. Ja, hvis han er pæn og lækker, og jeg virkelig er liderlig, og jeg virkelig har lyst til pæk, men det har jeg altid... Jeg tror altså, er der ikke en eller anden måde, man sådan lige, vi lige kan skaffe et billede af Avo, så han lige kan se? Jamen, det har vi allerede lagt i chatten. Nej, hvor? Jeg skal se ham! Hvordan har han en hue på der, men altså, han ligner lidt sådan en, der lige er undsluppet fra fængsel, sådan en okay, bad boy look, du ved. Hvem er han? Det er ham der med hue. Det er ham med det der sort-hvid billede. ham lige op over, det er dig. Hvorfor er der billede af mig? Det er billede der, hvor jeg... Det der billede der er mig, ikke også? Hvor det ligner, jeg har... Ved I, hvor gammel det billede er? Nej. Er du gammel? Jeg var på det billede. Nej, vi har ingen idé. Det er 8 år siden. Og du er stadig fræk. Der var du sgu da siden 16 eller sådan noget. Ja, og det er fucking vildt, at I sidder og bruger et billede fra dengang, jeg var en fed ko. Nu er du noget, var en ko, eller hvad? Bum. Bum. Jeg elsker det billede der med far fra Kobe, hvor det går knæt bare. Jeg kan ikke trække vejret. Ej, hvorfor har jeg tjekket tærten noget før? Okay, hvad med Abel? Okay, Hamza, en challenge her. Hvem her i samtalen kunne du godt finde på at knippe? Sådan. Okay, prøv at vente. Jeg skal se, hvad med Abel-duden. Hvem er det? Hallo. Det er ham der med hunden der. Er det nu, vi skal være hurtige og sende billeder af os selv? Jo, nu skal I alle sammen lige sende billeder af jer selv. Så vurderer jeg lige. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Abel-duden, det er ham der med hunden. Ja, det er Avo. Ja, nej tak. Nå, Så det er også fordi, han sidder og koncentrerer sig om lidt Hearthstone der, hvis, altså... Du får mit profilbillede. Hvem er det, den billede her? Jeg skal lige bedømme jer, hvem jeg helst skulle få pikken op i mig. Okay, det her, det er Avo. Jeg skal se noget mandligt, tak. Ja, mandligt? Jeg er mega mandlig. Nej. Jeg har ikke noget mand her. Giv mig noget mandligt for helvede. Noget mandligt? Prøv lige, der er ikke mere mand over mig. Altså, jeg er... Okay. Jeg tror bare, jeg springer over den her chat. Jeg går ud af den her chat nu. Jeg orker ikke sidde og kigge på den mere. Hvorfor? Nej, altså, jeg vil gerne snakke med jer. Nå, ja, chatten der. Det var ude med det. Nå.
Ikke med. Okay, hvordan går jeg tilbage? Sådan. Jeg brugte kun, kan I se mig? Ja. Ja. Jeg brugte nemlig kun Skype engang til noget helt frækt. Nå, ja, det... Okay, må jeg spørge dig, Hamza, hvem er dig og ham, der Adam giver den, og hvem modtager? Altså, jeg... Det er et spørgsmål, der undrer mig over lang tid. Jeg modtager, og jeg elsker at få den op i mig. Nå. Ja, du kan godt lide fantasidiller i røvhullet. Ja, altså, det gør du jo også, når du onanerer jo. Så fantaserer du også om en eller anden person. Ja, altså i røven. Nej, det behøver ikke kun være i røven. Hamza, har du nogen fascineret dig om Papakobia? Nej, det har jeg faktisk ikke. Okay, Hamza, kunne du godt blive tændt på, og så have to fingre i næsen, og så en i røven? Det har jeg ikke prøvet. Jamen altså, om du siger, at du er sådan en wild en, du kan godt være, at du sådan var sådan til at få, til, at du godt kan lide at få alle hullerne fyldt. Det kan være, at jeg skal prøve det. Men min største drøm er, at prøve det. Hamza, er du egentlig kristen? Nej, jeg er faktisk muslim. Hvorfor spiser du men, så kød? Men muslimer, de drikker vel ikke alkohol, gør det det? Nej, men det gør jeg. Nej, men det gør jeg. Det er haram, er det ikke det, man kalder det? Jo, det er haram, men min far drikker, og altså, det er ikke så troende i min familie. Eller vidste du godt, at Abu Dhabi'en, ikke? Han fantaserer sig faktisk om dig, når det er, at han hiver sig selv i lemmet. Det er jeg glad for at høre, men han er fandme ikke noget for mig. Og jeg er ked af, at jeg så et billede af ham, for jeg synes, han stemmer sådan okay. Hallo. Så hvad så med mig? Du har sagt, det er måske at, også et dårligt billede, jo. Du har sagt, at du synes, jeg har sådan en fræk stemme, var det, du gav udtryk for. Ja, men det ødelægger lidt, fordi det der ødelægger det, det er, at ja, du er så ung. Okay, så Hamza, det du fortæller mig, hvis jeg var ældre, så kunne du mig godt. Ja, altså, jeg sådan havde stalket dig, jeg har ikke lige stalket dig, jeg har ikke kigget på dig, jeg har ikke set dig, jeg har ikke set din bankkonto endnu. Jeg har ikke sikret dig nok. Du har en PayPal-konto, jeg har en PayPal-konto. Så mener, man tjener mange penge på at sidde og... til at lave radio. Jeg ved det ikke, men jeg synes, du har en lækker stemme. Det synes jeg. Du kunne være fræk nok og super. Hamza, kan du godt finde Hamza? Hvad var det, du sagde, Hamza? Nej, det var for sjov. Jeg hørte det ikke. Du kan godt finde på at bolle dem der. Nej, ikke noget. Jeg sagde ikke noget. Men Anders, du lyder det til, at du har lyst til at måske... Ej, det er fint. Altså, jeg mener, han bor, altså, Hamza er ikke noget, man bor i sådan en nærhed af Hobro eller sådan noget. Nej, jeg bor i Holstebro. Hvem bor tæt på Holstebro her? Det gør Grenå, er det ikke i nærheden af Holstebro? Nej, hold ikke gæft. Grenå, er det ikke i nærheden af Holstebro? Nej, jeg bor... Det er jo mega langt væk fra hinanden. Er det? Hvor bor du hen, skat? Det er altså bare mega langt væk. Jeg bor i Vadum. Hvis du ved, hvor det er. Omkring Aalborg. Hvad? Jeg kender det er omkring Aalborg. Nå, bor du i Virum? Nej, Vadum. Nå, okay. For at være ærlig, altså jeg ved, han der Snalbop, han bor omkring 20 km fra dig. Altså jeg tror altså godt, han kunne sådan give dig en ordentlig omgang, hvis det skulle være. Det har jeg ikke behov for. Jeg kan sagtens få pæk. Det er helt fint. Jeg boller ikke med ham mere. Men jeg har bollet meget med det er en soldat. Problemet er bare, at vi kan bare ikke bolle. Okay, ham så, du havde et dilemma her også. Verdens mest perfekte mand, ikke også, du godt kunne tænke dig at bolle dig med. Sådan bare perfekt, ikke også. Top spice. Jeg nominerer Snalbop. Så hvis du havde chancen for at knippe ham, men personen var død, men kroppen stadig var varm, har du så gjort det? Nej. Ja. Okay, så du har knippet en død person, hvis kroppen bare var varm nok? Mm. Okay. Altså, hvis han kunne... Nej, for jeg tænder på det der med, at man taler til hinanden, og han smækker af mig ind på hovedet og sådan noget. Men det kan han jo ikke. Du er til sådan... Så du kan lige... At der er sådan en eller anden mand, står og diskuterer med dig, så lige pludselig får du bare lige en knytnæv i højden også. For lige en kændfed. Altså, jeg har det sådan lidt sex, det er godt, når man virkelig kan mærke, at man har mærker bagefter. Altså, har du sådan nogle hverdagssamtaler, når du har sex, eller hvad? Hvad laver du i morgen eller noget? Altså, jeg kan godt lide, når det virkelig er hårdt. Ja, okay. Altså sådan fysisk hårdt, eller bare sådan... Fysisk og psykisk hårdt, ikke? Okay, psykisk hårdt. Altså, hvis man har fået... Altså, okay, Hamza, så god sex for dig, det er når du får en depression bagefter, eller hvad? Nej. Men det er psykisk hårdt. Altså, jeg er en perfekt... Altså, det bedste sex, det er, at for mig, når man virkelig kan mærke, at man er øm alle steder, og man er udnyttet, og man er brugt, og man er bare en lille sol, ikke? Så er det virkelig godt sex. Nu lyder du godt nok lidt billig af dine skattermus, og der skal jeg så meget til. Jeg har ikke noget mod, at man er billig, når man har sex med en.
Så længe man knipper, når man er billig, så må man gerne. Altså, hvorfor er det billigt? Hvorfor skal jeg have sex med en, det bare ind og ud? Det gider jeg ikke. Jeg vil gerne have det vildt. Det skal være hårdt. Det skal være sexet, jo. Hvad er det bedste, der så kan gøre? Hvad er det bedste, der kunne ske sådan en lørdag aften? En lørdag aften, det bedste, ja, der kunne ske. Hvis det skal være den begge lørdag aften. Ja. Skal vi hellere spise nugget, som vi kalder begge på det? Hold nu kæft, og så skal jeg gå i bad. Der er en papakopier. Jeg drikker mig pisse stiv, og så finde et eller andet random og knippe med ham. Hamza, kan du godt finde på at optage en sextape på en drone? Ja! Jeg vil gerne lave en sextape. Som det boller med at lande udenfor, så har jeg flyvet sådan noget med drone samtidig. Sådan at optage det fra alle vinkler, ikke? Du kan spørge Foodhands, han skal nok hjælpe dig. Tror du Foodhands var frisk? Hamza, har du prøvet at få to dealer i år til sig i Måsen på samme tid? Nej, men det var tæt på et tidspunkt, hvor det blev ødelagt. Hvorfor blev det ødelagt, ham? Kan vi få en storytime? Det var to soldater, vi stod nede i byen, og så kom der nogen hen, og så nåede vi aldrig at gøre det. To soldater? Ja. Kan du huske? Det lyder til, at mange af de der soldater, de godt kan lide at knæppe rev. Jeg sad også og tænkte, at det er sgu da ikke for sjovt, at de melder sig i militær, hvor der kun er mænd, altså. Ja, de bliver sgu lidt for glade for hinanden derinde. Du har tænkt på, at jeg bor i Holstebro, der er jo soldaterskolen her. Er det, jeg bliver nødt til at spørge dig ærligt, deep shit, er grunden til, at du bor i Holstebro, er det fordi, der er den her militærskole? Det kan være, at grunden til, at folk får protomagistas. Og bliver den en flashback. Men jeg har været sammen med 4 soldater. På samme tid? Nej, men ikke på samme tid. Jeg har knaldet med 4 soldater, og så har jeg lavet noget med 8 eller sådan noget. Okay, Hamza, har du så prøvet at få våben i røven? Nej, men det vil jeg gerne. Du var der slet, du var der sådan en håndgranat lige sådan splinten op i. Jeg har knaldet med en rocker. Klipper han så dine fingre af, eller hvad? Eller din forhud? Nej, han er også ved godt, det vil være det mest bedre. Han vil have, at jeg skulle knippe ham i røven, og han vil have, at jeg skulle slikke ham i røven. Og det kan jeg godt se, det er lidt ulækkert. Puh, ej, puh, ja, det er ikke godt. Det var faktisk lidt nederen, fordi jeg håbede på, at han var mere hård end det, men det var han slet ikke. Nej, det kan jeg godt se, det. Okay. Hamza, har du så prøvet at få en hel hånd op i numsen? Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke engang få en hel pik op i min numse nogle gange, for jeg er så stram. Kender. Det er bare. Så jeg kan bedst godt lide, når de ikke er så store, faktisk. Ja, yeah, I'm same. Altså, nej. Jeg kan godt lide en stor pik at sutte på, men jeg kan ikke lide en stor pik at få op i mig, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, men jeg forstår, ja. Hvad er det? Det er faktisk sjovt, ikke? For det er faktisk sjovt. Både dig og Jacob, I har faktisk lidt samme holdninger til det. Jamen det er det, altså jeg hader bare at få pik i røven, men altså... Nej, jeg elsker at få pik i røven, men den skal være. Nå, okay, men så kan jeg godt se, at vi bliver lidt uenige. Den skal ikke være for stor, den må helst ikke være tyk, hvis den er op i røven, men i munden må du godt være kæmpe, mand. Altså, hvor langt skal den være i centimeter, hvad du mener? For du virkelig tænker, den er god, den her? Altså du kan godt finde på at tage sådan en helt ben i munden. Altså, jeg synes alt over 15, det er okay. Snakker vi over, eller hvad snakker vi nu? Over, altså centimeter. Okay. Hamza, vil du endelig blive begejstret, hvis nogle små børn det havde om dig i sådan en sex- og samfundsuge på en skole? Nej. Hvorfor ikke? Ja, det ville ikke undre mig. Jamen, det er det. Gad du godt at komme ud og... Der var også nogle små unger, de skulle have om sådan noget kommunalvalg i skolen, så var der en, der spurgte om det var, at man få min valgplakat, jeg lavede i skolen, og så brugte den til at snakke om. der snakker om mig i deres skole. Hvilke parti stemmer du egentlig, Hamza? Er det Enhedslisten? Eller Dansk Folkeparti? Nej, den Liberale Alliance. Ja, jeg har bollet med ham, jeg har stemt på i dag. Og hvad siger du, hun hedder? Hvad hedder han? Hvad hedder ham, du? Okay, hvad parti er han så fra? Hvad? Hvad parti er han fra? Liberale Alliance. Hvad? Ej, undskyld. Det var det. Hvad er det, du sidder og siger, Hamza? Jeg hader, når det sker, altså. Stønder faktisk tit. Det gør jeg også. Standard. Mest når jeg sidder og skider på en tegler. Ja, stønder du også, når du skider nogle gange. Ja. Og du så... Hjælp. Goals. Hjælp. Hvorfor er det, da du hopper rundt den der? Hamza, tænder du lige på at blive skidt på maven? Nej. Det kunne godt være jo, altså hver mand sin lort, eller hvad man nu siger. Ja, jeg har faktisk ikke noget imod at blive tisset på. Nej, men det har du jo prøvet før, sagde du. Ja. Men du sagde også, at det var det værste, der var sket.
Ja, men det var faktisk dem, der lige ved, når jeg tænker over det. Men det var kun fordi, at det var fordi, det var uventet tis. Altså, du regnede med sædet, men det var tis. Ja, fordi jeg kan godt lide sædet, så det var lidt irriterende. Okay. Men så kom det. Så det, du fortæller mig, hvis vi nu en dag mødes, så kommer jeg tisser dig i ansigtet. Er det så frækt? Ja, altså det kommer an på, om du lækker jo. Jeg er mega lækker. Jamen, er du meget liderlig? Så er jeg tilbage i dig, de mennesker. Måske ikke efter. Måske ikke særlig meget efter mænd. Altså, du vil nok gerne have Rasmus gør det. Du kan have en trekant med hende, der Laura, der også er henne. Ej, shit. Jeg skal aldrig nogensinde røre en kvinde. Eller så Rasmus på. Men altså, du har siddet og spist slik med en 14-årig. Hallo. Hvad er det, der er galt med, jeg sidder og spiser slik med en 14-årig? Hvad er det, der er problemet? Altså normalt så sidder man sådan, og for det meste sådan, og spiser slik off-cam sammen med en eller anden, sådan, i det tilfælde en fyr, sådan en eller anden fredag aften, hvor man lige skal bolle røv og se med Netflix. Prøv at høre, prøv at overveje, hvor meget folk har gjort det til et totalt problem, at jeg sidder og spiser slik med en fucking en 14-årig. Jamen det er det, altså der må det ikke være noget problem, fordi altså, du har ikke tænkt dig at knippe hende, fordi altså, hun er jo en pige. Det er en pige. Jamen, jeg forstår ikke folk, de har så problemer. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan heller ikke forstå det. Det er alt for mærkeligt, at folk, de brokker sig over slik videoer. Altså, jeg... Altså, det er kreativt og unikt. Jeg elsker også, at man ikke kan ikke lide at se slik videoer. Jo, jeg elsker jo. Det. Ser det dag ud af. Jeg ser kun Benny Wands. Nogle gange kan jeg også godt finde på at spille ind til det. Jeg synes, det er nederen. Ser på Pornhub, der er det hyggeligt at se det. Han forlod mig. Hamza, har du egentlig været ned til Minecraft? Jeg hænger dig. Nå, jeg tror, jeg lukker den her. Jeg smutter i seng nu her. Okay, skriv til mig. Nej. I will do that. Du må have det skide godt og sådan noget, Hamza. Fornøjelse lige at snakke med dig og sådan noget. Ja. Du er dejlig. Jamen tak skal du have, og i lige måde sådan noget. Jeg glæder mig til at snappe med dig. Jamen, du har min snap, Anders P. 2000. Nej, du skal snappe mig. Du snapper først her, Anders. Nej, du ligger på. Ej, du ligger på. Jeg tror, jeg gør det. Sådan der. Bum. Nå. Hold. Hvorfor smider du ham ud? Tilfældet er kommet. Jeg er ikke færdig med at snakke med ham. Jeg kunne godt mærke, der blev varmt herinde. Jeg kan ikke... Puh, altså, Anders, du kom op på 120. Jeg vil godt se, at jeg kan overhovedet ikke mere. Du er autist, eller har du Down-syndrom?